Jeg har valgt at indstille Tønder Kommune til årets elevplads, fordi at ved Tønder Kommune, der føler man sig ikke bare som en elev, men man føler sig som en del af fællesskabet. Man har søde og rare kollegaer, der er villige til at hjælpe, og man har gode vejledere, som vejleder en på vej igennem hele uddannelsen. Vi tilbyder eleverne en spændende uddannelse, hvor de får lov til at få indflydelse på sin egen uddannelse. De har mulighed for at komme i praktik i forskellige afdelinger, blandt andet i økonomi, borgerservice, politik og udvikling, sundhed og integration, så der er mange muligheder. Og det synes jeg har været super godt, da man på den måde kommer til at prøve noget forskelligt, og på den måde finder bedre ud af, hvad det er, der interesserer en. Til min ansættelsessamtale, der forklarede jeg, at økonomidelen var en af de ting, der interesserede mig rigtig meget. Og her har Tønder Kommune lyttet efter og så lavet min praktikrute ud fra det, jeg har sagt. Og på den måde så har jeg haft en indflydelse på min egen uddannelse ved Tønder Kommune. Jeg føler, at mit praktikforløb ved Tønder Kommune, der har jeg rykket mig både personligt og fagligt.